Der var fernisering på Peter Sabroes kunstmalerier den 5. november. Peter arbejder, som vi skal høre, hen imod at finde sit eget udtryk i sine malerier. Peter Sabro, hvorfor begyndte du at male? Jamen, jeg tror, jeg var inde i en periode, hvor jeg var lige blevet skilt, og så begyndte jeg at lave nogle akvareller i sådan en malegruppe, der holdt til ude i Albertslund. Nogle gode venner, som hævde mig derud og sagde, at jeg skulle komme med ud og male. Og det var noget underligt noget, synes jeg. Men samtidig meget inspirerende. Okay. Er der nogle motiver, som du bedre kan lide at male frem for andre? Ja, men jeg er lidt vild med ekspressionister. Kunstnere som Mark og Marke, nogle tyske kunstnere fra sidste århundrede. Og så kan jeg godt lide Bornholmsmalerne med deres pragtfulde lyse farver. Og det er særligt Isaksson og Veje og sådan nogle malere, som der har huseret på Bornholm, og som har lavet nogle pragtfulde billeder, synes jeg. Ja. Hvordan foregår processen, når du maler et billede? Tit og ofte, hvis jeg har været inspireret af sådan noget som ekspressionister eller Bornholmsmalere, så bliver jeg jo nødt til at have et eller andet forlæg. Og så danner jeg mig mit eget billede ud fra det. Og det er sådan en proces, der pågår tit over nogle dage, hvor jeg ligesom finder ud af, hvor er mit udtryk i det her. Jeg laver det, der hedder på et andet sprog en parafrase over et kendt billede, og putter nogle af mine egne ting derind. Okay. Hvorfor kan du godt lide at male? Jamen, det giver mig noget ro, og det giver mig noget... Jeg kommer ud med en hel masse ting, som jeg tror er inde i mig. Jeg har frygtelig mange idéer til nye billeder, og synes ikke, det er svært at få noget på lærredet. Og samtidig synes jeg, det er enormt fascinerende med nye ting, med nye retninger. I år for eksempel på Kunsthøjskole, der har jeg lavet en masse malerier, som jeg har spartlet op, og så er det noget med kombinationen af farver sat op mod hinanden, som kan virke enormt stærkt, og måske noget med alle de der sider, som vi har inde i os. Det får jeg i hvert fald også ud. Hvad ønsker du at udtrykke igennem dine billeder? Altså alle mine billeder på den her kunstudstilling for eksempel, de har jo alle sammen kun et nummer. Jeg giver ikke mine billeder titler. Jeg kan godt lide, at folk de kan associere noget for sig selv i mine billeder. Det synes jeg er fascinerende. Det er klart, at hvis jeg skulle forklare mine billeder, så er det en oplevelse, subjektiv oplevelse min. Men jeg kan godt lide, at folk de finder sig selv i billederne, og har ikke lyst til, for eksempel, at man har forvirret ved at kalde det et bestemt motiv, det er det. Og så skal folk ligesom begynde at tænke ud fra det. Jeg vil godt, at de tænker ud fra sig selv. Prøver du at opnå en særlig effekt hos dit publikum? Overhovedet ikke. Altså jeg maler for min egen skyld, og maler for at udtrykke nogle af de ting, som der er vigtige for mig. Og det er at vise nogle sider af mig selv, og vise nogle sider af naturen, nogle sider af huse, bygninger, mennesker, alt muligt. Og så prøve at give det mit udtryk. Og så tror jeg vel egentlig også, at jeg prøver at definere mig selv som maler. Der var en maler i år, der sagde til mig, at jamen, det er fint, Peter, siger han så. Nu skal du bare definere dig selv som maler. Og holde op med at blive inspireret af alle de kendte. Nu må du kunne gå selv på linjen. Og det er jo det, der er svære. Jeg tror, det er ligesom at skrive bøger, fordi et eller andet sted, så handler det jo meget om en selv. Og man kan jo føle sig utrolig nøgen, når man står og kigger på alle sine billeder på en kunstudstilling. Har du et favoritbillede på udstillingen? Altså, jeg kan rigtig godt lide det billede, som vi står lige her ved. Det er et billede, det er malet i en rigtig glad sindstemning. Jeg havde haft et portrætkursus, og var godt humør, og tænkte, nu skal der altså ske noget sjovt. Og så malede jeg det her billede, der hænger bagved her. Og det har været sjovt at male, og det har gjort mig et rigtig godt humør. Og det håber jeg så også andre synes det samme om, ikke? Hvad synes du om at udstille dine malerier i Kulturcaféen? Jamen, jeg synes, det er et pragtfuldt sted at udstille.
dels er der jo lige bygget om, og der er kommet de mest pragtfulde hvide vægge og smukt gulv, og altså jeg kan jo ikke finde bedre lokaliteter til at udstille. Samtidig så er det jo også meget stort og lige pludselig få klasket sine billeder op på så mange vægge, eller så lange vægge, kan man sige. Det er første gang, jeg udstiller, og jeg har kun været i gang med akrylmaling i 3 år. Så lidt grænseoverskridende er det også. Jeg synes faktisk sidste år, da jeg sagde ja til det, og blev skrevet på venteliste, så tænkte jeg, at det var da rigtig dejligt. God chance. Der er lang tid til. Men når det så begynder at komme, så bliver bakken altså meget stejl. Og det er altså hårdt at komme op af, fordi nu er det nu. Og nu skal man have sine billeder frem på væggen, og folk kan altså gå og vende tommelfingeren op eller ned på det, man laver. Og det er jo noget meget personligt at lave kunst.